9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, are you ready? Let's get ready, let's get ready, let's get ready to rumble. Watch us wreck the mic, watch us wreck the mic, watch us wreck the mic. Psych. Let's get ready, let's get ready, let's get ready, let's get ready, let's get ready to rumble. Hej, og nu skal vi lave Beanboxen i dag. Det skal vi, ja. Vi har set på internet, at man kan lave sådan en lille sjov konkurrence med at spise jelly beans. Men ikke almindelige jelly beans. Nej. De hedder Bean Boozled. Og det er sådan nogle, der er 8 forskellige farver. Ja. Men der er 16 forskellige smage. Der er en god smag og en dårlig smag. Men man ved ikke, hvad for en smag man får. Nej, fordi de er samme farve. Det er de nemlig. Nu har vi lagt dem op foran os i den rækkefølge, som vi synes, at de skulle ligge i. Ja, Det er de man nemmeste starter med først. Ja. de bedste. Og så laver vi en lille konkurrence. Ja, dem der har mindst Ja, heri har vundet. Og hvad er det så, præmien er? ja. Det var nemlig præmien. Og man skal smage på dem. Ja, Men så må man så spytte dem ud, hvis ikke man kan klare ja, at spise dem. Og så det, der er ved det, det er jo, at den, der vinder, er måske den, der er heldigst at få de gode. Eller også er det den, der kan spise de dårlige. Det vil vise sig. må jeg læse op? Nu starter vi med den første af dem. Og det er stinkende sukker eller Nej, tuttefrutti. det er det ikke. Nej, det var tandpasta eller blåbær. Tandpasta eller blåbær. Og så må vi se, hvad vi får. Og så har vi selvfølgelig et glas til os, og vi har cola til at skylle ned med, og Ikke hvilken som helst cola, men det skal vi ikke. Pepsi Max. Ja. Og så har vi en spand bagved, hvis det går helt galt. Ja. Det skulle det nødt gøre. Skal vi prøve? Ja. Okay. Klar? 3, 2, 1, nu. Blåbær. Tandpasta. Det er faktisk ikke så ringe. Nej. Den er rigtig god. Mm. Nå, Den næste, det er enten lime eller nyslået græs. nyslået græs. Og nu er det ikke fordi, altså nyslået græs, det lugter da godt. Jeg ved ikke lige, hvordan det smager. Jeg har aldrig smagt det, men Nej. det kan være, at vi kommer til det nu. Ja. Nu prøver vi. Jeg tror, det er lime. Det tror jeg faktisk er nyslået græs. Den er faktisk ikke så ringet. Okay. Ja, det var lime. Lidt. Det var okay. Den er Det også kunne vi godt have. Så nu begynder det at blive værre, fordi den næste, den hvide her, Ja. enten Baby wipes. er det baby wipes, eller også er det kokosnød. Og jeg vil nok sige, Baby wipes baby smager wipes, det lidt. lyder nok ikke så behageligt. Men i hvert fald ikke håbe, det er brugte baby wipes. Nej, men andre siger, det smager ligesom sæbe. Nu prøver vi at se. Ja. Baby wipes eller kokosnød. Det er i hvert fald ikke kokosnød, det her. Det er heller ikke min. Men jeg vil også spise det. Min var godt nok grim. Nå. Det sidder så fast i tænderne. Ja, det er så træls. Nå, Nå, nu bliver det altså nu er det værre. mig, der læser. Ja. Har du styr på, hvad det er for en? Stinkende sukker eller tuttefrutti. Det ser sådan her ud, lidt forskelligt. Stinkende sokker eller Trutti Frutti? Hvordan de laver det her. Ja, jeg står altså, klar sådan her. jeg vil nok lige sige, altså, de er lidt dyre dem her, men man kan egentlig godt forstå det, fordi jeg tænker på, når nu de skal sidde og lave de der smage der,
Der er nogen, der skal sidde og finde ud af, hvordan smager stinkende sokker, og det kan man sådan set kun finde ud af på én måde. Spis den. Føj. Stinkende sokker eller truttefrutte? I hvert fald ikke truttefrutte, det her. Føj. Altså, smagen sidder ligesom så fast ind i munden. Føj. Det var grimt. Det var grimt. Nu kommer der faktisk en, som jeg ikke synes er så værst. Bussemænd. Bussemænd eller saftig pære? Ja, jeg håber på en måde, jeg får bussemænd. Føj. Ja. Det håber jeg helt bestemt ikke på. Pære. Føj. Ikke pære. Føj. Min er pære. Men hvis det var bussemand, så er jeg faktisk vant til det. Fordi... Nadia, lad os komme videre. Ej, puha. Nej, jeg tør den ikke, far. Den her, det er enten popcorn. Det er jo ikke så ringe. Popcorn med smør. Ja. Eller Nej, far, jeg tør ikke. Far. så tabt. Man kan godt spytte dem ud igen jo. Men man skal jo lige smage på dem for at finde ud af, hvad det er. Jeg synes, jeg har været heldig hele tiden. Synes du er heldig? Uheldig? Uheldig. Ja. Jeg har slet ikke fået nogen af de gode. Hvad står... Jo, du har så. Nej. Ja, jeg fik tandpasta, men... Og så fik jeg... Lime. Ja, det er rigtigt. Og så fik jeg de der stinkende sokker der. Rådne æg eller popcorn? Nej, det er værd. Far, nu tør jeg ikke. Kom så. Jeg tør ikke. Er du klar? Så er det tabt. Skal vi tage en lille bid som Nej, for det hele. Og tyk på. Og så kan man så spytte ud igen. Men du kan jo heller ikke vide, det kan jo være, du får popcorn. Ja. Det er jo, vi har kun de 3 værste. Ja, det har vi. De 3 værste tilbage. Far. Ja. Nu laver vi lidt aftale. Hvad er det? Nu har vi jo kun de 3 værste. Det er dem med rødne æg eller popcorn. Hundemad eller chokoladebøden. Eller, ja, hvad er det nu? Oh shit. Det er fersken. Opkask eller fersken. Kan vi så tage en lille bid af dem i starten? Ej, vi tykker på. Far, ellers så gider jeg ikke. Nå, så tager vi en lille bid. Ja, der er et lille knæk midt på. Ja. Og der. Ja, der sidder og siger med derhjemme, I skal ikke ønske jer det her. Puha. Det var altså rådne æg, det her. Det var der... Hvad står der? 1, 2, 3, 3. Jeg har 4 i her. Ja, det var Eller der. 3 har jeg faktisk. 3, fordi den ene, det var den sidste, der blev over. Okay. 2 tilbage. Nej. Og næste er enten chokoladebuden eller hundemad på dåse. En af delene. Jeg har lyst til mine chokolader. Skal vi stoppe?
man kunne skære dem over. Det kan man ikke. Det hjælper jo heller ikke noget. Det smager de jo ikke anderledes af. Kan du vaske kanalen? Nej, jeg tager den sådan den her. Okay, så, men jeg er sikker på, at jeg får hunde med, fordi det ser rødt ud. Jamen, de er ens. Okay. Er du klar? Okay. Hunde med på dåse. Føj. Nej. Det er utroligt. De er dårlige alle sammen. Far. Ikke mere? Far, vi skal knække den mindste stykke. Det mindste. Sådan her. Okay. Er du klar? Ja. Ja. Der begynder at smide så dårlig lugt at få dem. Skal vi se. Fy for. Så du fik Tutti Frutti, gjorde du? Nej, jeg fik den der. Ja, undskyld. Fersken. Det gjorde jeg bestemt ikke. Føj. Det var ulækkert. Nå. 1, 2, 3, 4 tror jeg har I her. 5 måske. 1, Puh, 2. Hunde med baby wipes og den med farve. Jeg har 1, 2, 3, 4. 4. Hvad har du? Jeg har 1, 2, 3, 4, 5 har jeg. Så jeg har tabt. Far? Ja. Værsgo. Nej, jeg vil ikke have den med. Okay. Det var så vores Bean Boozled Challenge. Og Jeg besidder Jeg må nede sige- den her. man gør det kun én gang. Ja, men vi har altså fået 2 poser. Og vi har flere.